Ja, det er super flot, Jasmin. Ja, du skal. Nej, den er slet ikke stejl, du. Vi gør bare ligesom vi gjorde på den anden. For det vent til Oliver er væk. Så kører vi lidt ud og ind. Tag den ene side til den anden side for Oliver. Prøv lige at vise, hvordan man kører ud og ind. Ja. Ja. Prøv du at vise lige, hvordan man kører lidt ud og ind. Prøv at se. Det gør man sådan der. Så man ikke får for meget fart på. Det skal nok gå, det kan du sagtens, når du kan den anden der. Så husk hele tiden at have spredte ben, så du bremser, ikke også? Det er super flot, Jasmin. Så. Man kan godt køre mere ud og ind. Fra den ene side til den anden side. Yes. Sådan der. Haha. Se lige der, hvor det går. Husk fra den ene side til den anden side. Det går rigtig godt. Det går da super godt. Og så ned i køen igen. Godt. Du er så dygtig.